Naturdrukkeriet har netop haft 70 års fødselsdag. Vi snakkede med direktør Per Christiansen om hans arbejde for sundhed, og vi spurgte ham om, hvem er de næsten 1000 mennesker, som kom til receptionen? Jamen det er mennesker, som har fået skrammer, problemer, har mistet deres livskvalitet, skrammer, fordi de har fået for meget medicin, forkert medicin, og søger nu, er der noget, man kan bygge op i kostrelaterede substanser, som der jo, hvis man går ind på internet internationalt, kan finde rigtig meget viden om, at man kan rette op det ene og det andet og det tredje. Prøv at tænke på, at pressen oplyser, at halvdelen af danskerne, de har forstoppelse. Der findes så mange venligere måder at få en mave til at fungere ideelt hver eneste dag. Jeg kunne sige mange flere ting, men det må jeg ikke. Fordi Fødevarestyrelsen har jo stadigvæk forbudt mig at sige sandheden om rigtig mange ting, fordi de vil ikke have, at jeg ødelægger salg af lægemidler. Der var over 500 mennesker inde og høre Carsten Vagn Hansen fortælle om alt det dårlige mad, vi går og spiser. Og vi får rigtig mange ting ind med maden, som vi ikke burde få. Ikke mindst fordi vi i dag har en fødevareindustri, der er fyldt med svindel og fugt og hælder alle mulige mærkelige ting ind i. Det er ikke så slemt som i Belgien, hvor de putter råolie i maden og sådan noget. Vi har en utrolig interesse i, at den natur, vi har fået er i, at den kan gavne mennesker meget mere, end det egentlig er gjort noget ved. Så det har været op ad bakke, det har været forbud, man har lukket nogle produkter, fordi at vi kom til at sige for meget, selvom det var dokumentationen bag, men stadigvæk, man bliver jo klogere af den modgang, man får. Hvis modgangen ikke er værre, indtil man stadigvæk kan rejse sig, så fortsætter vi jo med at prøve, om vi kan være noget for folk, der kan gøre dem sundere, gladere og give dem flere gode dage. Det var tydeligt, at det var de sunde ting, man kunne få ved receptionen. Det er jo tankevækkende, at man må bruge mel, som er et basisfødemiddel, hvor man fjerner 95% af alle næringsstofferne. Hvidt mel, hvide kager, hvide ris, hvide kiks, hvide spaghetti. Det er jo noget, der hele tiden øger mangelfaktorer inden for det, der hedder vitamin og mineraler. At en vitamin og en mineralpille så ikke er det hele, men det er noget af det, som man åbenbart kan komme til at mangle efter års forkert levevis. Og vi kan jo se, i dag har vi jo midler, fordi man får de rigtige byggeklodser, der kan fjerne betændelse i løbet af 3 døgn i en krop, uden at lave ulykker, hvor man i dag har voksne, helt uhyggelige voksne bekymring over, hvad der sker ved for meget indtag af penicillin antibiotika. Så naturen har rigtig meget at give folk til, at de kan få det bedre på en venlig måde. Og det er det, naturdrukkeriet jo har gjort i mange år. Nu vil jeg så spørge, nu snakker man om et generationsskifte. Og nu ser du jo ung og frisk ud. Så kunne jeg jo tillade mig at spørge, hvorfor generationsskifte her på 70-årsdagen? Det er fordi, at livet har jo mange andre facetter, og der skal jo være en efterfølger, og jeg skal jo til at indstille mig til, at nu er jeg snart ved at blive en ældre herre. Så derfor, vi har nogle fritidsinteresser og så videre, som vi bolder os i, og så lader vi børnene bolder og blomster i det, som de nu i over 15 år har været i. Så vi tror, at de kan gøre det rigtig godt og fortsætte. Og forskningsmæssigt i natur, det vil nok følge mig hele tiden, at jeg gerne vil finde ud af løbende, hvad sker der rundt om i verden med naturrelaterede substanser.